Alright, let's push up, men. Se om vi kan... vi kunne gå op i tårnet til ham der. Der er sådan en dude op i tårnet. Oh ja. Der er så mange, og alligevel så kan jeg kun ramme teammates nu. Jeg rammer heller ikke noget. Ain't nothing like it. Hvad skider ham der i ryggen? Sådan her. Go, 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 go. Hvor stod det her? Enemies at ramme her. Kom der. Oh no, nu kommer de også. Okay, okay, I'm going up. Gå herop. Ja. Yeah! Nej, ham der den sidste fik mig. Fuck, det var godt. Det var teamwork, det der. Yeah! Jeg har fået så mange af dem. Så fokus på at slå mig ihjel. Så jeg kylder sten ned i. Fuck, det var teamwork. Nej, der kommer tilbage. De kan ikke komme op. Jeg kommer. Kommer jeg med min cleaver i nakken på ham. Go!